Hej, Anne-Line. Du skal hermed fortælle, hvad skete der lige i elevatoren der, ikke? Hvad var det, der skete, Anne-Line? Hvor har vi genstandene? Bevismateriale af. Ej, nu er Jeg kom nu og sige det, Anne-Line. jeg var inde. Nej, hvad var det, der skete i går først? I går regnede det rigtig meget, så kom der vand på mine sko. Og så... Det er flot til, ja. Så ved jeg ikke rigtig, hvad der skete. Så skete der noget med, at det der stuelok, der før var inde i sko, der rød ud på skoen. Så var der nogle danskere i elevatoren. Hvor der var en, som for øvrigt var meget sød, og så sagde og der var også en, der havde sure tær. Og så var det med mig. Fordi jeg vidste godt, det var mig. Det var så... Og det skete simpelthen... Det skete alt det tog sted i en elevator op, da vi var på vej op, eller på vej ned fra den nye Triumfbue. Denne store sag. Ja. Men Anne-Line, det sjove var jo også, at du var blevet forfulgt af denne lugt hele dagen, er du ikke? Også i prøverummet blev du nødt til at tage dit tøj på udenfor, fordi du ikke holdt stanken ud. Men det der her med, sagen er afsluttet, og vi har fundet røverne. Jeg tror, de skal brændes. Men okay. Tak for i aften. Det var bare lige en opsummering af, hvad der var sket i dag. Indtil videre de sidste 10 minutter.